Nå, skal du på arbejde i dag? Ja, det tror jeg godt, der er. Ja. Hvornår kommer du hjem? Ikke så sent. Jeg tror bare, det er sådan 2 timers vagt eller noget. 2 kunder? Jeg tror, du arbejder med papir eller noget. Jamen, det er bare, der er bare nogen, de er lidt sådan utilfredse. Okay. Jeg tror, jeg skal på arbejde. Video. Er den i gang? Yes. Okay. Så bare hold hovedet og bare hold det strikt tilbage. Jo, skal vi komme på det? Okay, hvad er det, med sådan? Det er kaldt. Var det egentlig helt på min kjør? Jamen, vi kan ikke finde det. Let's go! Vi kan også lave sådan en indslag, som slow motion. Det gør vi. Ja, og der er en bus. Og her er en busstation. Jeps. Ja. Det er lige det, der er. Og det går faktisk rigtig godt. Hmm. Gør, Camille. Det synes jeg. Ja. Vilma Jørgen Storhed synes, at der var stress. Okay. Hiv den op af. Nå jo. Tak, tak. Jo. Vi er i gang med at blive en meget interessant film. Rose,
hose eller hose på før. Med til, ikke? Ja. Det kommer til at gå ned. Det gør det. Det er sgu ikke for sjovt. Man skal sidde med popcorn og soda på den her. Popcorn! Popcorn! Ej, jeg vil tage det der tæppe der og kæle lidt med det. Ja. Hvad fanden? Nej, jeg må altså ikke spise det. Nej, det spiser jeg ikke.